Inden vi starter podcasten, så lad os lige tage en disclaimer for god ordens skyld. Indholdet i den her video, det er kun til informations- og underholdningsformål, så vi diskuterer personlige erfaringer, teoretiske overvejelser, og det her det er altså ikke noget, som skal opfattes som medicinsk, juridisk eller professionel rådgivning eller vejledning. Det her det er, som sagt, kun for underholdningsformål. Anvendelsen af præstationsfremmende stoffer kan være ulovligt i det land, du bor i, og det indebærer altså betydelige sundhedsrisici, blandt andet hormonforstyrrelser, hjertekarsygdomme og også psykiske bivirkninger. Så vi opfordrer ikke til brug af ulovlige eller receptpligtige stoffer uden lægelig ordination. Hver beslutning, du tager om din sundhed og behandling, det bør altid træffes i samråd med en autoriseret læge. Hvordan har du det? Fint nok, stille og roligt. Det kommer tættere på. Har haft et par rimelig voldsomme drop de sidste par dage. Hvor meget har du, hvor hurtigt er det gået? Jeg er gået for... jeg vejede... Vi snakkede sammen sidste weekend. Der havde jeg fået refeed. 109,9 om morgenen. Ja. Så fik jeg refeed i weekenden. Vejede i mandags 115,2. Så jeg tog 6 kilo på refeed. Jeg vejede Hvordan havde du det i kroppen der, bro? Efter det? Jeg havde det fint, og problemet var, at jeg havde ikke drukket nok væske. Jeg drak ikke nok væske om lørdagen. Og sendte formbilleder til ham dagen efter, så har jeg kun taget sådan 1,1 kilo på. Og så sendte jeg formbilleder til ham søndag aften, og så var han sådan, bro, du har ikke drukket nok. Og så var han sådan, du er nødt til at drikke så meget, du overhovedet kan. Og så billede jeg sådan der 3 timer, inden jeg gik i seng. Så nåede jeg at billede sådan 3,5-4 liter væske. Så jeg havde glemt at drikke nok væske i forhold til, hvor fucking mange kalorier jeg fik. Så det var lidt irriterende. Men igen, feedback, nu ved jeg, hvad der skal ske næste gang. Men så vejede jeg de der 100, jeg tog de der 6 kilo på. Jeg vejede i går, vejede jeg 109,2. Okay. Så jeg har på 3 dage tabte jeg 6 kilo igen. Stod op i morges og vejede 108. Så ikke lige siden sidste uge? Ja, så ja, 1,9 kilo siden sidste uge. Nå, det er så meget, okay. Ja, så han ændrede lige nogle ting i fredags. Han fjernede Anavar, og så satte vi Venstron op, så Anavaren blev fjernet, Venstron blev sat op til 100, og så tilføjede han mere Proviron, og ja, det er lige for nu. Og så lige for at se respons på det, og så som sagt, så typer mig helt sindssygt i morges, så sendte jeg formbilleder til ham i morges, og så var han sådan, bro, vi er nødt til lige, og så hurtigt må det heller ikke gå. Så jeg har lige fået, min baseline mad var jo nede på 2500 på træningsdag. Nu har han lige givet mig 1000 kalorier mere på som baseline mad nu. Så nu får jeg 35 igen. Jeg så godt nogle af dine måltider. Først det var en rest day, og så tænker jeg bare sådan, fuck, sådan, hvis man laver en cream of rice på sådan under 70 gram, så det er sådan, så føler man bare, det er latterligt. Præcis. Min rest day er nede på 23, ikke? Ja. Så nu kommer det til tæt på os. Ja, præcis, og vi kommer til at køre daglige check-ins nu, fordi vi skal holde øje med min krop, fordi jeg er stort set klar, altså sådan i forhold til, jeg mangler stadig lige at sådan crisp helt ud, og jeg mangler stadig lige at smide lidt fedt rundt omkring, men i forhold til den mængde af tid, vi har, så er jeg stort set klar, så det er sådan, vi skal også passe på, at jeg ikke taber mig for meget, altså sådan. Ja. Men I siger også bare, som jeg snakker om, hvor meget mere man mister, end man egentlig tror, når man ser folk. Vi har også gjort det, du ved, taget vægt ned fra centret, jeg vejer 120 kilo, eller jeg vejer 130 kilo. Det var sådan, ja bro, men du kan tabe de første 15 kilo. Præcis, det går så fucking hurtigt, mand, og man kommer bare langt ned. Og jeg står også op i morges, og så var jeg sådan der, okay, 108, så var jeg sådan, skal jeg bare tage heavyweight igen i år? Sådan der, fuck super heavy. Ej, men det bliver fucking godt, bro. Ja, men det var ikke det her, jeg regnede med. Det kommer nok til at være en lille smule lavere, end hvad jeg regnede med. Jeg vidste godt, at jeg ville komme under 110, og så ville vi sådan kappe mig op ind i showet, og så ville jeg måske stå på de der 110 på scenen. Nu virker det nok til at komme ned. Jeg kunne forestille mig, at jeg kommer ned på sådan noget 107 eller sådan noget, fordi jeg kommer til at tabe mig lidt mere stadig, det er jeg ret sikker på, inden vi vender skuden. Men igen, som jeg snakkede med dem alle sammen, også nede i centret, med Adolf og ham der Ahmed, der har det, og med Edward og sådan noget. Sig lige det havde folk ikke regnet med for 70 år siden. Jeg har snakket med mine venner Adolf og Ahmed. Det var
Hvad er det for en verden, vi Og, lever i? og Edward, han er sort. Ja, bro, det er fantastisk. Det er fucking Nå, mega. hvad siger de, bro? Men de er også bare sådan der, den der fucking, det der med at køre, det der weight game, den der, man skal bare lade være. Man skal bare, prøv at høre, du skal bare komme i fucking sindssyg form. Der er ikke nogen, der aner, hvad du vejer på scenen. Og prøv at høre, hvis du vejer, lad os sige, du vejer 110 på scenen og stiller dig derop, og du er en lille smule for tyk. Folk kommer til at tænke sådan der, hvis han lige havde presset den lidt mere. Folk tænker ikke sådan der, han er stor, sådan der. Folk tænker, han er ikke i form. Hvor hvis du stiller dig derop og bare er crisp og bare fucking lav fedtprocent, så tænker folk ikke sådan, han skulle lige have vejet 2 kilo mere. Altså sådan, det gør man ikke. Også, Altså, bro, du ser det er meget større ud. Jeg føler også, det er noget, folk respekterer. Det gør jeg nemlig. Det kan godt være, at du ikke er stor nok. Men hvis folk ser en komme ind, og man kan nærmest se det sådan, inden han tager tøjet af, man kan se det i folks ansigt og sådan noget, ikke? Det giver bare et andet niveau af respekt. Det gør det nemlig. Og så også især, nu snakker jeg med en del, især i sådan amatørverden og pro-qualifier-verden, det der med sådan super heavyweight bodybuilding er klassiker for at være det der size game. Ja. Og sådan der ikke komme i form. Altså det er jo det, der er så sjovt. Det er jo minus 100-klassen. Det er jo heavyweight-klassen, der er den sværeste klasse altid. Ja. Fordi det er dem der vejer de der sådan 104, 105 og presser sig ned, og så bare er helt crisp, og så vejer de der 103, 104 på scenen. Ja. Hvor super heavy, det er de der sådan, jeg er bare stor, jeg skal bare veje meget. Og så er det sådan, jamen bro, du er stadig 8 uger ude. Altså sådan, jeg kan også huske det, Peter Lagermann, han sagde, han prøvede et år at gå i minus 100, og det gik ikke særlig godt, og så da han gik tilbage til minus 90, hver gang han vandt sin klasse, så ville han slå overallen også. Ja, præcis. Så ville han altid slå de store drenge i overallen. Ja, fordi det er det der, det er bodybuilding, ja, men du har også muskelmasse, når du vejer x antal kilo, og når du så også bare er i form, også fordi det fede ved at være sådan lav fedtprocent, og sådan ikke have noget fedt på kroppen, det begrænser, hvor meget du kan fuck din pige. Altså sådan, du kan ikke rigtig fuck noget op. Altså sådan, du vil se sindssygt ud, uanset hvad. Altså sådan, så det er også det, igen, det er det der målet. Man kører bare lige den der, igen, man har lige den der sådan, jeg troede, jeg skulle være sådan kæmpe den her. Ja. Sådan. Men sådan, igen, du har hentet så meget den her. Ja, præcis. Og det er også, du har flere år endnu, hvor du skal vokse. Præcis. Og det er jo, igen, jeg så det sidste gang, da jeg stillede op, man skal bare være fucking fat free. Altså sådan, så er der ikke noget fedt på kroppen. Du ser meget større ud, når du stiller op. Så kan det godt være, at du ser mindre ud, når du render rundt backstage, men det er ikke det, der betyder noget. Det er, når du stiller op på scenen, der betyder noget. Ja. Så jeg kom til at tænke på i går, prøv at forestille dig, der er folk, der stiller op første gang, som aldrig kommer til at stille op, gå på diæt uden Rita TrueTide, og uden at kunne lave Ninja Creamy is. Prøv at forestille dig, man kan seriøst stille op i dag, og nærmest, jeg ved ikke helt, men altså, få din appetit til at gå væk, og du kan spise is på prep hver dag. Præcis. Fuck, man. Altså, jeg kan huske min første prep. Jeg spiste jo sådan noget, jeg tog frostgrønt fra Netto, jeg var også idiot, men jeg tog frostgrønt fra Netto, som jeg ikke varmede op. Altså, jeg smed det bare ned i en bøtte, og så ventede til det tøede op. Og så er hvide fisk, det der pangages. Ja, præcis. Så det der bare, hvor de bare spiser hinandens lort. Altså sådan, det er det klamste fisk. Og så lidt sender på. Ja, præcis. Det var sådan noget, det var det, man gjorde. Ja, og så bare masser af klient, du ved, som man bare havde. Ja, præcis. Det var sygt, der er sket meget, mand. Ja, det er ret også, jeg kan også godt se det nu, når jeg sidder, nu har jeg lagt min mad op her, og kommer også til at lægge min træningsdagsmad op, og jeg har det sådan, det er jo sindssygt de ting, jeg spiser i forhold til, hvad man spiser, da man startede sådan der. Altså jeg spiser is 2 gange om dagen, nu har jeg så også fundet ud af, at nu laver jeg sådan en kage med sådan med æggehvidder og græskar, og så, jeg har lige siddet og spist nu. Jeg er mæt lige nu, men det er også fordi, jeg skulle lige hente, jeg havde spist min morgenmad, så jeg skulle lige hente nogle flere kalorier, men seriøst, jeg har lige siddet og spist en halv liter is, ikke? Og så har jeg siddet og spist, altså sådan en her kage, som er lavet på græskar og æggehvidder, og der var banan på, og der var cream of rice, og hvor det sådan, jeg er mæt lige nu. Jeg er 3 uger ude fra en konkurrence, og jeg føler, at jeg har mad i maven. Altså sådan, og jeg er ikke på Rita TrueTide. Det synes jeg er fucked up også. Altså, så det er lidt sindssygt. Det er fucking nice. Bro, jeg skal prøve det. Der er kommet en ny en her i Danmark. Det er en lime, et eller andet. Jeg så, du kunne ikke lide den der med vindruesmag, den der Wells. Nej, den er ikke så god. Hvorfor ikke, mand? Det var den bedste, jeg prøvede. Nej, den er fucking sammen. Kan du ikke lide sådan noget syntetisk slik? Jo, men det er jo fordi, den minder, har du drukket den der
Extend BCAA, som vi alle sammen drak Ja, engang. med vindruesmag. Den smager af den. Bro, jeg vil spise Ja. spise de der scoops. Det var den bedste i verden. Fuck, min første prep, jeg ledede den der Extend med Greb. Ja. Men problemet er, nu den smager jo den. Sådan, jeg snakker også med Claudia om det. Det er en til en den. Hvorfor kan du så ikke lide den? Fordi jeg har drukket så meget af den der. Altså sådan, Ja, okay. Jeg overvejer at købe den igen, selvom BCA ikke rigtig gør noget. det er så bare fordi, det overvejer smager at købe godt. bare fordi- Ja. Men det var også, de lavede de bedste smage, de der. Det var helt sindssygt. Ja, og mango også fornemmelig. Bro, inden vi lige starter, jeg har faktisk fået nogle rigtig nice spørgsmål. Inden vi lige starter, jeg har glædet mig til at spørge dig om det her. Du skal hjælpe mig med noget. Ja. Det er hver gang jeg er i Marbella, og sådan bliver eksponeret for fede biler og sådan noget. Jeg ved ikke, om det er min drømmebil, men det er sådan, jeg kunne rigtig godt tænke mig en Audi RS Q8. Ja, det forstår jeg godt. Og så skriver min leasingmand, jeg sender nogle biler, eller nogle billeder af nogle af dem dernede til min leasingmand, og så sender han mig sådan, han har fundet en, og det er ikke gennem hans firma der, men det er gennem et andet, altså kunne vise den. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre på, fordi jeg har faktisk lige fået lavet det. Jeg er glad for min Audi, og sådan, når jeg går ud i den, du ved, jeg er glad for, når jeg har lige fået lavet nogle ekstra ting på den og sådan noget. Men, man. Det er bare stadig ikke en RS Q8, ved du? Gå på scenen. Det er jo base-modellen til en Lamborghini Urus, jo. Ja, det er det samme som en Urus. Den går fra 0 til 100 på 3,8 sekunder. Det er det samme. Altså, hvis du åbner en Urus, så er det det samme derinde i den. Men det vil koste mig, udbetalingen er ikke så slem, men det vil koste mig 7.000 mere om måneden. End den, du sidder i nu? Ja. Det er også fucking meget, mand. Men stadig, det er også en... Og den er også ny. Hvad er den fra? 2023 eller sådan noget? Den er fra 22. Så ny ud, mand. Men den er også bare fed, bro. Bro, det er sådan, jeg er rigtig glad for, når jeg sætter mod mig. Men det her, det er sådan en, hvor jeg bare vil være sådan, fuck. Jeg synes, det er så svært, det der med... Ærligt, jeg synes, det er svært, det der med biler. Også fordi jeg har det sådan... Jeg vil aldrig... Den bil, jeg kører i hernede, det er den koster i Danmark. Den har jeg kigget rigtig meget på. Jeg vil aldrig betale det for at køre den i Danmark. Okay. Det vil jeg også fordi... Jeg tror, det vil koste næsten det samme. Det vil også koste det er næsten det samme. 11-12 om måneden eller sådan noget. Ja, præcis. Men det er jo det der med, det der sådan, så er der benzinen, så er der vægtafgiften, så er der forsikringen. Fordi igen, hvis du kun kigger på sådan en månedlig ydelse, fair nok, så kan man måske godt komme afsted med det. Men der kommer lige en vægtafgift og en benzin og en forsikring og sådan noget, der bare brager der ud af os. Ja. Men igen, det er jo igen det der, man skal huske det der med biler sådan på den måde, det er jo et legetøj. Altså sådan, det er jo sådan, hvis man får en ekstra glæde af at sætte sig ned og tænde den der, som gør, at man har lyst til at arbejde mere og lyst til at gøre mere. Igen det der, som vi snakker også om det på et tidspunkt, da jeg gik i gang med online coaching, det der med at arbejde meget, det der med, man også skal huske at belønne sig selv, når man har gjort noget godt for sig selv i lang tid nok. Ja, det siger min mor, det siger mine forældre også. Fordi man er de siger altid sådan, Anders, du holder jo ikke fri. Det ved du. Nej. De når altid siger, du ved godt, det er ikke normalt. Sådan, præcis. Du holder aldrig fri. Præcis. Hvor det også er sådan, hvor det kan være en mulighed for at belønne dig selv, fordi du har ikke rigtig mulighed for at være sådan, og så holder jeg lige et måned fri, hvor jeg slet ikke arbejder. Nej. En ting er, at du så heller ikke gider det, men så kan man være sådan, okay, så kan min belønning eller min ekstra gode kan være, okay, hver gang jeg sætter mig ned i min bil, så griner jeg. Altså sådan, det var det. Hver gang jeg sætter mig ned i den her, sådan, altså jeg flækker hver gang jeg sætter mig ned i den stadig. Altså sådan, det er det sjoveste i verden. Altså sådan. Ja. Men, og så kommer jeg til at tænke på, sådan en tur til Marbella her, eller hvis jeg skal til Dubai, det løber altså sådan, hvis jeg regner på det, det løber også op i sådan noget 40-45.000 eller sådan noget. Ja, præcis. Det går op for Airbnb 20.000, billeje 10.000. Så skal jeg lige være medlem af nogle andre teams, så du ved, det er altså hurtigt også sparet ind, hvis man ikke har fået det, ikke? Og jeg tror ikke, jeg kommer til, jeg tror min næste rejse bliver til Dubai, og det bliver først til efteråret, tror jeg. Ja, præcis. Jeg ved det ikke, mand. Den er svær. Jeg synes, det er svært. Jeg kan godt forstå det, men samtidig, igen, bro, det er jo, prøv at høre, har du ikke en bogholder eller noget pis? Jo, men jeg ved, at han vil bare sige ja. Ja, præcis, fordi jeg har det også lidt, bro, jeg har en fornemmelse af, at du, ikke at du nærer, men jeg har en fornemmelse af, at du ikke kaster ikke med pengene rundt omkring dig. Nej, kun hvis det er krudt. Ja, præcis. Kun hvis det kan man fucking ligeglad. Så er man fucking ligeglad, så jeg skal bare have det dyreste. Det er så, bro, det er rigtigt. Jeg køber sådan, den her computer har jo købt genbrugt og sådan noget. Det er også det, jeg mener, sådan, at det er ikke fordi, du brager igennem på tøj, og du går ikke i byen, og du køber ikke, altså sådan, ja, så køber du bare fede sko en gang, men bro,
udefra set, og nu kender jeg dig også ret meget sådan privat også, det virker ikke som om, at du spenderer penge på en måde, som du kunne spendere penge på. Nej, det er rent nok. Altså, Det er rent nok. Jeg Fordi tror bare, det- det er er bare det der flexibelt? faren, fordi jeg ved, jeg skal ud, hvis jeg siger ja til at kigge på den, så ved man så køber du den. Ja. Så køber du den. Og så er der sådan noget latterligt noget med, kender du det? Jeg skal låne hans showroom til at optage nogle videoer. Mm. Og så føler jeg, at hvis jeg skal spørge ham om den tjeneste, så føler jeg nærmest, at jeg skal. Fuck nu det. Hvor lang tid leaser man den på? 6 måneder gang eller sådan noget? 12 måneder gang? Ja, og det er jo, man kan også Og man kan bare aflevere den tilbage også, ikke? Kan man ikke det? Hvad? Man kan også bare aflevere den tilbage, kan man ikke Det er det? det er faktisk det, der vil afgøre, at hvis jeg Ja. får at vide fra ham, at vi godt kan komme af med den igen. Ja. Fordi han er nemlig ret sød. Han vil ikke gå med til, for eksempel, han vil ikke gå med til, der var nogle elbiler, han ikke ville gå med til, at jeg leasede, fordi han sagde, vi kommer aldrig af med dem igen. Nej, præcis. Så hvis han går med, hvis han siger, at den kommer vi til at kunne slippe afsted med igen, så må Ja, det præcis, fordi så kan du tage den i 4-5 måneder, og så kan du være sådan, og det var sjovt, og så kan du være sådan, fuck det lort. Ja. Altså sådan, eller ja, du kan finde ud af, at det ikke har en skid betydning for det økonomi alligevel, og så kan du bare brage igennem. Ja. Ej, det må være det, bro. Ja, fordi det er sjovt. Også fordi, igen, som vi snakkede lige før, prøv at, du holder ikke fri. Man er nødt til at have et eller andet i løbet af dagen, som gør, at man synes, det er sjovt. Mm. Ja, og man bliver altså bare hurtigt, man bliver lidt hurtigt defri i Danmark her. Ja, det kan jeg godt forestille. Bro, jeg gik rundt om i, jeg var i Silverback i går og træne, og jeg var bare sådan, fuck det her. Sådan, Ja. Selv, kan du huske, da vi gik i det der Train SF i Dubai? Mm. Helt standard gym, altså præcis. faktisk nok et af de dårlige, ikke? Jo. Selv der gik bare sådan en personlig træner rundt, hvor vi var sådan, fuck, Ja, du kan præcis. se ham der, mand. Præcis. Og sådan, det gør jeg jo ikke i Danmark. Altså, Nej. der er ikke noget, hvor du tænker, så folk er søde nok, så kommer de og spørger om, så er der en, du ved, så vil de snakke så meget, ikke? Der var en, der sagde sådan, hvorfor træner du her? Så siger sådan, det var fordi, jeg godt lide at træne et sted, hvor der ikke er så mange, der snakker. Jamen, det kan jeg godt forstå. Og så er det næsten. Og så spørger han mig om noget med gyno, og bro, han sætter sig ned på en bænk, og sætter sig sådan til rette. Oha. Jeg var lige høre sådan, hvad med mit fri testosteron, og kan du lige forklare mig om, jeg var bare sådan, nej, bro, sådan. Og hvis jeg siger noget, så siger han, jeg er en idiot, og så siger han til alle sine venner, jeg er en idiot. Ja. Og det er sådan, fuck, jeg blev bare så frustreret. Ja, det er også. Men det er også det er lidt sjovt, fordi det der Silverback, det ser fucking sindssygt ud, men som jeg også godt, nu kan jeg jo se for eksempel, altså sådan 70% af mine klienter træner der jo nu. Altså Ja. sådan, så man kan godt se, hvad der sker, det er jo, at alle træner der nu. Altså sådan Men bro, alle. det er et rigtig fedt center, men det er også bare, hvis 80%, sådan, jeg føler mange, der træner, der går rundt i sådan i natbukser og Birkenstocks, og bare sådan, Ja, man ved, du ved, ja, men det er jo det har den der attitude der. Copenhagen. Og så, for eksempel i går, der var sådan en eller anden skovhugger-type, der bare var en stor mand med slidte joggingbukser, der bare var fucking stærk. Og bare sådan, du ved, jeg var sådan, ja, man, nice, du ved. Ja, tryk til den, mand. Ja. Nå, bro, hvordan er, jeg siger, inden vi starter spørgsmålet, hvordan er det i Dubai nu? De sidste vi har ikke haft alarm i 2 dage nu. Så på den måde er det fint nok. Det er vildt mærkeligt, fordi lige nu er der også Eid, så der er også der er sådan en helligdag hernede. Men bro, der er ikke nogen mennesker. Der er dødt. Altså sådan, der er ingen mennesker. Det er så mærkeligt. Vi var i Dubai Mall for første gang her i den anden dag, hvor det var sådan, jo, der var mennesker, men det var ligesom at være sådan, det var ligesom at være i Fields klokken 11 på en torsdag, eller sådan. Altså sådan, ja, hvor det var sådan, jeg var i Muscle Hut i der at træne, så er man nede i sådan et område, som hedder Al-Kush, hvor det er sådan der er det lorteområde, altså sådan et lorteområde. Hvorfor er det lort? Fordi det er svært at komme der er så meget trafik, og der er så meget indkørsler, og der er så meget, Okay. der er altid fucking kaos dernede, altså sådan virkelig, virkelig meget kaos dernede. Og normalt så tager det sådan, hvis vi rammer den heldigt, så tager det måske 23 minutter til en halv time at køre den ned, og så vil det altid tage sådan 40 til en time at komme hjem. I dag, 22 minutter ned, 22 minutter hjem. Der var ikke én bil. Så altså sådan, vi er jo sådan der, vi snakker rigtig meget med folk, der er hernede og sådan noget, hvor det er jo sådan, det er jo tilbage til, hvad Dubai var for 12-13 år siden, dengang inden det blev sådan hyper turister og alt for mange mennesker og sådan noget. Og folk er jo sådan, os der sådan godt, der er her sådan de rigtige grunde, som ikke kun er sådan, vi er her kun på grund af skat, men også godt kan lide det her. Ja. Vi er jo sådan, forhåbentlig slutter alt det her krig og sådan noget, og så forhåbentlig
så bliver det lidt sådan her. sådan, Jo. så, Ja, fordi jeg kan godt forstå dig. fordi det bliver billigere for os, sådan der, i forhold til huslejer og biler, altså alt bliver billigere, og så er der bare mindre mennesker, fordi der er begyndt at komme rigtig, rigtig mange mennesker hernede, altså så der er kaos og sådan noget, ikke? Men bro, det er så sjovt, nu spurgte du mig lige med min revisor. Ja. Jeg mødtes med ham i går, og vi havde joket lidt omkring det der med Dubai, fordi han havde lovet sin datter en tur til Dubai. Og så var han sådan, Anders, hvis du kan lide det, og hvis du nogensinde har gået og tænkt om at sådan, købe et sted der, så er det nu. Ja, altså, præcis. fordi det bliver virkelig, og det tror jeg, det gør det næste år måske også. Ja, præcis. Det bliver, altså fordi de har sat gang i så meget byggeri, og du ved, det bliver virkelig svært for dem at få det afsat. Bro, vent, prøv at give det her et halvt til et halvandet år. Priserne kommer til at brage i bund hernede, fordi de er allerede, inden det her gik i gang, var der jo allerede snak om, at der var overproduktion af lejligheder hernede. Og nu folk flygter herfra, og der er rigtig mange, der aldrig kommer tilbage hertil på grund af det her. Ja. Og der kommer til at være et kæmpe marked for lejligheder, som bare står tomme. Altså sådan, at priserne kommer til at styrtdykke. Altså sådan der. Og Dubai skal nok komme tilbage, men der går lang tid, før det kommer tilbage. Der går lang tid, fordi folk har mistet den der. Dubai har jo kørt rigtig meget på det der med sikkerhed og så videre. Den har man jo, den er lidt væk nu. Altså sådan, det er også bare turismen. Hvis folk, skal vi tage til Dubai, eller skal vi tage til, jeg ved ikke, om Marokko eller Spanien? Ja, eller Thailand, eller Bali, eller alt det der andet. Tag lige det over i stedet for. Præcis, fordi det er sådan, der har aldrig været noget. Hvor det er sådan, nu vil man altid have den her i baghovedet. Dubai har der været krig, altså sådan, ikke? Men det er spændende. Jeg gad altså godt, bro. Der er nogle af de områder i Dubai, hvor det er sådan, det ved jeg tror, ham Pascal bor i, hvor det er sådan en soundhouse. Det tror jeg altså rigtig nice. Ja. Du skal, næste gang du kommer herned, når alt det her er slut, og så tager vi lige rundt i nogle forskellige områder, og så viser nogle forskellige steder, fordi som sagt, Creek Harbor, nu har du ikke været her, jeg er 100% sikker på, at du vil elske at være her. Her, eller det, der hedder Dubai Hills, som også er sådan et grønt område og sådan noget. Men det var der, Pascal var. Ja, præcis. Men det her område er så meget dig. Derfor du måske godt vil kunne lide Hills, fordi den er lidt længere nede, så det er lidt tættere på Muscle Hut, og lidt tættere på Binus, og de der center dernede, fordi det heroppe, det er jo sådan oppe i toppen, ikke? Så. Men jo, du har bare været de forkerte steder hernede, sådan i forhold til... Ja, men bro, selvom jeg boede nede i et område, så altså, jeg er jo vild med det jo. Ja, præcis. Men det er også det forestil at have alt det luksus, og så også bo i et område, som faktisk minder om Valby. Altså sådan, ja, det er ligesom vi snakker om, sådan, resten af verden er ødelagt, fordi jeg er sådan, alt andet kommer til at virke besværligt, og ikke helt lige så godt. Præcis. Altså det er sådan, igen, jeg har fået leveret ting til døren 3 gange i dag, ikke? Fordi så er det sådan, så mangler lige noget kattemad, gik der 20 minutter. Så lige før, så var det sådan, jeg mangler lige noget kanel, og jeg vil gerne have noget rigtig Ceylon-kanel, eller hvad fanden det hedder. Der gik 22 minutter, altså sådan, så igen det der, sådan, der er noget, der hedder vold, men bro, til jer, der har været her, I ved, det ikke er det samme. Men bro, det var en af de, jeg elskede at være i Marbella, men det er jo også, der har de jo slet ikke det samme. Nej, det er det, man skal gøre alt selv, mand. Du skal selv handle, mand. Du skal selv fucking bære din vand ind i køleren, altså du... Ja, så... Men jo, jeg skal tilbage til, nu vil jeg bare lige se, hvad der sker. Præcis, forhåbentlig slutter det snart. Igen, vi har lidt en forventning om, nu skrider vi jo lige om lidt, rejser vi ud i verden, og så er vi ude i verden i 4 uger, og rejser rundt til forskellige konkurrencer. Og så har vi jo lidt en forventning om, at når vi tror måske lidt, det fortsætter, som det er nu, sådan, hvor der er sådan lidt krig, men flyene flyver, og der er ikke sådan rigtigt det store. Og så håber vi lidt, de 4 uger, vi ligesom er væk, så kommer der noget stillestand på det, ikke? Så når vi kommer hjem, så er det ligesom normalt, ikke? Så nu må vi se. Ellers så skal jeg komme i sådan august, hvor det bare er fucking varmt. Ja, men det er præcis, hvor vi bare ikke kan andet end at træne bare ved poolen og spise mad. Bro, skal vi bare sætte nogle spørgsmål fra en ende af, eller hvordan? Ja, lad os flække nogle spørgsmål. Hvad nu det hedder? Okay, jeg ved ikke, om jeg skal tage den. Jamen, okay, jeg tager bare fra starten af. Har du fået mange? Ja, jeg har fået 15-20 stykker eller sådan noget. Okay, til at sætte i bedste her. Den første her er den sjoveste. Vil I bytte liv med Mike Israel, hvis I skulle live ham? Nej. Han ligner for dem her, der ikke ved, hvem Mike Israel er, han er jo blå. Jeg tror, han tjener kassen.
Han tjener fucking mange Han penge. har virkelig mange YouTube-subscribers. Han tjener fucking mange penge. Han er multimillionær derudaf, mand. Han har også et sygt hjemmegym. Jamen, jeg tror seriøst, han har det godt. Altså sådan, Ja. fuck, Og jeg kan rigtig godt lide ham. Jeg synes, han har en nice personlighed. Men han er bare fucking grim. han er for, og så synes jeg også, han er lidt mærkelig med sine ting. Så har han fået lavet det der hudfjernelse ved den af hans bubblegut, og så passer han ikke på det bagefter alligevel, og har fået bubblegut igen, og Ja. han er sådan, hvor det er sådan, du har fået opereret dig mod bubblegut, men du har stadig bubblegut bagefter, hvor det er sådan, der Men det er også, jeg så sådan en What I Eat in a Day på diæt, ja, og så er det sådan, bro, hans første måltid på dagen, ikke? Det er sådan en intrashake med chokoladeproteinpulver og sådan appelsin kulhydrater, som man drikker, mens han træner, fordi at science fortæller ham, at det kan han lige så godt gøre på grund af et eller andet. han er Og lidt så mærkelig. på der er et af hans måltid, der er sådan 5 skiver brød og 3 proteinbarer. Ja, præcis, og så undrer han sig over, at han har problemer med maven. Ja. Men det er jo, hvad fanden er det, han hedder? Ham der og han ikke kommer i coacher. form også. Ja, men ham der coacher, hvad er det nu, han hedder? Hans ven der. Feather, Jeff Feather. Ja, han siger jo også, at han er jo verdens værste, bedste bodybuilder. Altså sådan, han elsker bodybuilding, han elsker styrketræning, men han er den værste i verden til sådan kost og gøre det sådan ordentligt. Altså sådan, Ja, men det er fordi, bro, og man ved det også godt, når jeg gør det især, når jeg er på diæt, men rationaliserer sådan, men hvis jeg lige dropper min cardio, eller hvis jeg tager det her cheat meal, så kan jeg til gengæld gøre sådan og sådan og sådan. Præcis. Du ved, de bedste bodybuildere er faktisk dem, der ikke overtænker bare sådan. Ja, bare gøre, hvad fuck der bliver sagt. Altså sådan. Ja, men prøv, jeg tror også, han er sådan 71 høj, eller sådan noget. Ja, det er han ikke højere. Han er meget lav. Altså det er det, jeg mener, han er meget lav. 1,65 eller sådan noget. Men det er så sjovt, det der, fordi han også, de der ting, han siger det der med, at han også, det er som Mike Menser, og sådan noget med, at han har bedre fysik end ham. Ja, bro, lad være. Du ligner lort. Nej, jeg vil sgu heller ikke... Jeg tror, jeg springer over. Ja, hvad nu det hedder? Så er der en, der spørger, kan piger blive for muskuløse? Ja. Ja, det kan de godt. Ja, hende der Paula, der trænede hernede i Muscle Hut, som er det værste, hun er også women's bodybuilder Olympia. Altså sådan, der bliver det for meget, hvor det er sådan, det er mig, der render rundt i kvindeudgave, og så i sådan form. Altså sådan, det bliver for voldsomt. Men jeg føler godt, i takt med, at man selv er blevet større, føler jeg godt, at de godt kan være større, end hvad de kunne i starten. Ja, men min grænse, det ved jeg fra sådan, det er engang, altså sådan fra mine normale kammerater, der havde det min grænse er meget, sådan meget højere. Altså sådan noget, du er rimelig kold i røven. Ja, Monika var sådan, altså hun er sgu muskuløs, der vi var sammen, og også i hendes off-season. Præcis. Stor, ikke? Og jeg på intet tidspunkt tænker jeg sådan, hun er for stor. Sådan, nej. Men det er lidt sjovt, fordi du har altid haft det sådan der, vi har også snakket om det før, du har sådan, men det er jo igen sådan, hvad man ligesom er til, fordi nu har jeg jo også lagt mærke til det der med sådan, altså bikini-proerne, fordi der er en del hernede. Ja, så jeg synes sgu også, de er for store. Nå, er det rigtigt, bro? Ja, jeg synes sgu, det bliver sgu for, nu følger jeg jo en, der hedder Josh Pridman, og hans kæreste, som træner hernede, som også bor i Dubai og sådan noget, og det er sådan, nu træner vi i de samme center som dem og sådan noget, hvor det er sådan, Josh Pridman, tror jeg, han hedder, han er sådan en klassisk fysik pro. Nå, men han rød over der. Ja, hvor det sådan, hans kæreste, hun er stor. Ja, okay. Altså sådan, hun er kæmpe. Når de kommer gående sammen, de to, altså man er sådan, det ved jeg sgu ikke rigtig med, jeg synes, jeg skulle lige... så skal du være rigtig stor som mand også, ikke? Ja, så skal man eddermame, altså sådan, ikke som jeg er lige nu, der vil jeg fandme ikke føle mig særlig maskulin, eller sindssygt, mand. Jeg skal lige prøve at vise dig en, som... jeg synes faktisk, hende er lækker, men i hendes off-season, så bliver hun for stor. Kender du hende her, Megan? Ja, det er Cooper. Nej, hende der. Bro, hun er... Bro, se hende her. Stop dig selv. Hun er stor, hende her. Hvor er du syg, mand. Men jeg ved godt, du er til det der. Hvad? Jeg ved godt, du er til det der. Prøv at se en tank, hun er her. Fuck, hun er massiv, mand. Bare sådan den der godt, der stikker ud. Ja, hun er fucking grum, den der. Men det der er det værste ved det faktisk, det er, at der er hun eddermame meget stor. Det der er det værste ved det er faktisk, at de begynder sådan, så får hun lavet endnu større læber, eller så ja, for at få det til at matche.
Ja, og så til sidst, så bliver hun bare sådan en freakshow. Ja, præcis. Og det er, sådan, Det er det, også- det er lige så meget det, der ødelægger det, synes jeg. Ja, fordi det er også lidt et problem, ikke? Det bliver sådan lidt for... Ja, fordi så bliver det... Og det er også lidt det, man ser ud i Binus herude, det der med, det er sådan, de skal prøve at gøre op for deres store muskler, Ja. og så bliver det sådan også vildt ekstremt med deres kosmetiske indgreb og sådan noget, ikke? Jo. Ja, ja. Men Har du nogen? jeg havde en her. Jeg havde faktisk en, som var... hvornår bliver det en smule positiv at høre på? Det er kun at tale Ej, om fuck, man. Sorry. Det skal vi også. Sorry, venner. Det er også fordi... Jeg har lige siddet og Nej. disset Silverback. Ej, sorry. Ja, men det er også fordi... Det er også lidt sjovt, fordi... Jeg synes, det er svært, fordi... Jeg synes ikke, vi snakker ned om andre. Jeg synes bare, jeg synes heller ikke, vi er negative. Men meget af vores venskab kører også på at Vores ting er sådan, vores disse andre. samtale, du delte, det er bare sådan, Vi prøv vil lige at være- se det her. Prøv lige Vi at vil se blive det. cancelled for groft, altså sådan der. Altså, vores venskab er bygget meget på den del, så jeg tror også, vi har svært ved ikke at tage det med herover. Men man kan måske godt se, måske snakker vi måske også lidt for... Vi har også lige haft nogle rants en gang imellem, hvor vi lige har kørt sådan ned og sådan en, hvor vi Ja. måske også kører lidt for meget noget negativt. Vi skal nok blive bedre. Vi lover, at vi bliver bedre til at, når vi siger noget negativt, kommer vi også med noget positivt. Så skal vi sige noget positivt. Vi skal sige noget positivt efter noget negativt. Jeg var ude at spise med en pige i Marbella. Sådan ikke bare, det var bare sådan en, du ved, det var ikke en date eller noget, men det var bare sådan catch up. Og jeg har altid været sådan lidt nervøs eller bange for at skrive til hende, fordi jeg synes, hun er meget sådan, jeg ved ikke, hvad jeg siger, sådan lidt out of my league. Men det er sådan, bro, vi skriver stadigvæk rigtig meget sammen, og sådan sender talebesked til hende, og det er netop, fordi vi bare hater på så mange ting. No. Så det er bare sådan noget, så er jeg sådan, nu gider jeg ikke, nu må jeg hellere stoppe med at skrive til hende, og så kommer der noget fra hende sådan, har du lige set det her? Eller, Ja, så kører man bare derud igen. Det er også, den er svær. Men det er også det, den der sende til, at de bedste sådan forhold, de bedste venskaber er bygget omkring had på alle andre. Ej, vi skal prøve at blive... Vi skal nok være bedre til også at være positive. Ja. Jeg har en, der er simpelthen positiv. Hvad motiverer jeg til at blive ved? Resultater. Jeg synes, det er fedt, at man selv efter sådan 12 års virkelig nørkning omkring bodybuilding og fitness, at man stadig har det sådan, jeg kan lære rigtig meget stadig. Altså sådan, Ja. jeg synes, det er for sindssygt, at der bliver ved med at være noget at lære, og så synes jeg, det er sindssygt at se. Det, der ligesom startede med at få mig til at blive sådan super motiveret omkring det er det der med at se, hvordan man kan ændre kroppen ved at have den rigtige viden omkring kalorier og træning. Altså sådan, det der med at vide, at sådan, hvis vi går 12 uger tilbage, 13 og 14 uger tilbage, hvordan jeg så ud med stor mave og deller og sådan noget, og så kigger på, at jeg 14 uger efter kan stå med streger i ballerne og streger over det hele. Fordi man har en forståelse for kost og træning og ernæring. Det synes jeg er sindssygt. Altså sådan, jeg synes, det er vildt, hvad man kan gøre med sin krop. Altså sådan, det synes jeg virkelig er... Ja, jeg kan også huske en gang på, da jeg startede med at træne, der var det meget som men's health for sådan noget. De der men's health blade, hvor det altid var nogen med sixpack. Ja. Og jeg kan huske, jeg tænkte aldrig sådan, jeg tænkte aldrig sådan, det der kan jeg gøre. Men en dag, der slog det mig sådan, at jeg kan huske første gang, jeg fik sixpack eller sådan noget, der tænkte jeg sådan, okay, jeg har gjort det sådan, når jeg ser et billede af nogen, jeg ved godt, jeg kan ikke lide en Ronnie Coleman, men når jeg ser et billede af nogen, så kan jeg være sådan, det der kan jeg opnå. Ja, det kan da så gøre. Og det kan jeg, og det er ikke sådan, 90% af mænd ser et billede, og så tænker de sådan, der gad jeg godt se ud, men de gør aldrig noget ved det. Men sådan, jeg kan gøre det. Altså, sådan, ja, præcis. Det synes jeg er fucking fedt. Jeg synes også, det er fucking sindssygt. Jeg synes også, det er sådan, det er vildt motiverende, det er vildt sådan givende at have den sådan grundforståelse for det, hvor man også kan have det sådan, også fordi den sidder så inkorporeret i en, den er så dyb i en, at den sådan, altså ligesom man har sådan, altså du kan jo også næringsstofferne på, jeg ved ikke hvor mange fødevarer i hovedet, altså sådan, og det der med, at det ligesom bare sidder i en, hvad man skal gøre, hvad man kan, hvor man også en gang imellem, når man har en samtale med sine forældre eller sådan noget for den sags skyld, det der med at vide, at det er jo en viden, som andre ikke rigtig har. Altså sådan, ja, men nogle gange så glemmer man det helt. Ja, fordi man tænker, at det burde være basal viden, fordi igen det der med kalorier ind, kalorier ud, hvordan kan man ændre sin krop, altså sådan, hvor det sådan, jeg synes det er for sindssygt, og jeg synes virkelig, det er motiverende og givende
og se, hvordan man kan ændre sin krop. Altså sådan igen, jeg delte nogle billeder den anden dag, for da jeg var de der 16-17 år, hvor jeg lige begyndte at træne. Det er jo også sindssygt at se, at jeg vejer det dobbelt af, hvad jeg vejede dengang. Altså sådan, ja, så kan det også godt være, at jeg er voksen, men altså sådan, jeg vejede 67, der startede med at træne. Jeg vejede 130 kilo i den her offseason, hvor det er sådan, jeg har måske været 10 cm højere end det billede, jeg lavede op, eller sådan. Altså sådan, det er jo sindssygt at tænke på. Ja, altså, bro, jeg synes også, det er lidt sjovt, det der med sådan, at man er sit eget sådan science project. Ja, lige præcis. Jeg kan godt synes jeg også, det er. jeg har den samme rutine hver aften. Sådan, når jeg tilbereder min sidste måltid, så står jeg sådan og gør mine peptider klar, og så loader en nåle med L-karnitine og sådan nogle ting. Altså, jeg kan godt være sådan, du ved, sådan, hvad brygger vi en til i morgen? Lige præcis. Jeg tager lidt her, og så kan jeg sove bedre, og så tager jeg lidt her, og så får jeg lidt flottere ud, og jeg skal der med en PP ind, eller jeg skal også have lidt mere test, og sådan. Det er bare, jeg føler også, at vores liv fylder så meget mere på grund af det. Sådan, der er mange flere, det ved jeg godt, det kan andre have med hobbyer, eller bøger, de læser, eller et eller andet. Men det er sådan, vi har så mange ting i vores liv, der er sådan, nu skal jeg starte det, eller nu skal jeg skifte det her træningsprogram, eller jeg vil have større skuldre, eller sådan, du ved, det bliver meget mere indholdsrigt, synes jeg. Ja, præcis, 100%. Også fordi, igen det der, fordi man får også lyst til at prøve ting af, sådan der, ikke? Sådan der, nu var det også sådan, igen det der med, sådan, nu er jeg færdig med konkurrencer her om lidt, og sådan noget, og jeg er allerede ude i sådan der, okay, hvad skal der ske bagefter? Også på grund af alt det her med, nu er det første gang, jeg har kørt en prep med peptider, for eksempel. Det er første gang, jeg ligesom har inkorporeret peptider i mit liv. Og nu er det jo igen sådan, okay, hvordan fungerer de i en off-season setting? Altså sådan, okay, hvad hvis jeg tilføjer det her i en off-season setting, og det her, og okay, hvad med den her sammensætning af krudt? Fordi ja, man har gjort det i 12 år, og jeg har krudtet i 12 år, men der er stadig en masse ting, som jeg ikke har udforsket endnu, og der er en masse ting, der er nye, og igen det her med at træne på en anderledes måde, der er stadig nogle måder, jeg ikke har fået trænet på endnu, og sådan fødevarevalg og fødevaresammensætning, og altså sådan, der er stadig rigtig mange ting, som lige præcis det der med at gøre sig selv til et science-projekt i forhold til, okay, hvad kan jeg gøre, og hvad altså sådan, det er grineren, det er sjovt. Det er fucking spændende, bro. Ja, jeg kunne godt tænke dig at gøre anderledes på træningen. Jeg vil prøve at committe til virkelig lav volumen. Hvor er det sjovt, du siger det. Ja. Det var det, jeg tænkte på. Hvorfor? Bare for at se, om din resolution er... Ja, fordi jeg på det sidste har jeg... Det er noget af det, jeg ikke har fået testet af. Jeg har prøvet rigtig mange ting. Jeg har prøvet det der med insulin, høj volumen, giant set, superset. Jeg har prøvet at køre lav volumen, men aldrig sådan rigtig lav volumen. Og så er det altid sådan hobet sig op, når man sådan sidder og kigger tilbage og siger, så har man lagt et lavt volumen, men man er altid endt med at lave sådan det volumen, man altid laver. Hvor jeg har det sådan, jeg vil gerne prøve at sådan virkelig committe sådan en ægte off-seasons periode, altså sådan hele 16 til 25 uger, hvor det er sådan lav volumen. Ja. Og så sådan virkelig fokus på sådan virkelig det der, som vi så har snakket om, og det er progressiv overload, i sådan kun den forstand, men virkelig fokus på det her med sådan, fokus på, at det er styrkefremgang i centret, det er lav volumen, og så det her med at filme sin træning, og sådan, så jeg kan holde øje med, at det er samme udførsel af øvelsen hver gang. Så styrkeprogressionen kommer af, at det er musklen, der arbejder, ikke bare fordi jeg kaster med vægten, men virkelig sådan committed til, altså sådan fucking lav volumen, hvor det er sådan der et sæt i 4 øvelser, og så tager du hjem. Altså sådan helt latterligt. Ja, men bro, jeg kan huske der min mave havde det aller værst. Der lavede jeg om i mit træningsprogram, sådan, så jeg netop havde meget lav volumen. Og jeg havde, altså i går, der gjorde jeg det faktisk også. Og jeg har mine bedste træninger, det er, når jeg overbeviser mig selv om, at jeg skal køre lav volumen. Fordi ellers så bliver det bare, for mig bliver det meget hurtigt, meget sloppy. Og det er sådan, har du kun det ene sæt, så er det sådan, fuck man, du får givet det. Du har givet meget mere af dig selv. Og netop fordi vi kan godt finde ud af at træne til failure, vi kan godt finde ud af at træne en rigtig pæn form. Præcis, det er den del er vigtig. Ja. Det er nemlig det, og det er lige præcis den der del, der gør, at jeg tror, det kan lade sig gøre, fordi du har trænet så lang tid, du har evnen til at træne pænt, korrekt og hårdt, og stimulere nok muskelmasse på et sæt, og det er derfor, jeg godt kunne tænke mig at prøve det af, fordi jeg tror, når man har den evne til at aktivere muskelmasse, og aktivere musklen, som vi har efter så mange års træning, jeg tror, der skal meget lidt til for at stimulere nok. Ja. Og det er derfor, jeg godt kunne tænke mig at prøve det der af med bare at være sådan, fuck, også fordi, nu gør jeg det her på prep for eksempel, og jeg kan sådan,
Jo, jeg er smadret, men det er fordi, jeg er på prep, men alligevel så har jeg de bedste træninger, fordi det er sådan, for eksempel sådan en træning som i dag, jeg var i Muscle Hut, jeg skulle træne, jeg har fuld bentræning i dag, jeg kørte et sæt abductor til ballen, bare lige for at få min bjæller i gang, så kørte jeg et sæt leg extension, så kørte jeg 2 sæt leg curl, så kørte jeg et sæt drop squat, og så kørte jeg et sæt benpres, og et sæt kickback. Ja. Og det er sådan, jeg havde den bedste træning, jeg kunne overskue det, jeg havde lyst til at træne, jeg var stadig smadret bagefter, men jeg kunne ikke, igen det der tit sker, det er, at jeg kan godt mærke, som du også selv siger, det bliver hurtigt sloppy, fordi så er du halvt inde i træningen, og så er man sådan, jeg er stadig fucking 3 øvelser tilbage. Ja, så kan man ikke overskue det. Nej, og så kan det godt være, at man egentlig kun har 2 sæt per øvelse, men det er stadig, du mangler stadig 6 sæt, og du ved, hvor fucking hårdt det er, fordi du kan finde ud af at træne hårdt. Ja. Så. Og så for mit vedkommende, jeg kan jo godt lide at være i centret ofte. Altså, jeg kan jo godt lide at træne hver dag, eller ikke hver dag, men 6 gange præcis. ugen. Så er det sådan, hvis jeg skal gøre det, så skal min volumen også bare være rigtig lav. Hvis du skal træne 5 eller 6 gange om ugen, så skal den være fucking lav. Altså sådan, det skal den virkelig. Så ja, så det skal prøves, så det glæder jeg mig til. Ja, spændende. Ja. Og du... Hvad gode ting at vide, inden man starter prep? Hvor er det sjovt, jeg har den samme. Hvad at vide, inden hvis man gerne vil stille op? Ja. Jeg vil sige, standard. Få en coach, du stoler på. Ha' en coach, du har arbejdet sammen med i mere end en uge. Og så gør, hvad din coach siger, du skal gøre. Ja. Stol på din coach. Ha' tillid til din coach. Og så vær indforstået med, at første gang du stiller op, så stop med at tro, du får et pro-kort. Ja. Please. Ja, men det er jo også det der med, at man skal gøre det som... det talte jeg med en veninde om her forleden. Det var også, fordi vi hatede for hinanden. Ja, selvfølgelig. Ej, det var, fordi vi hatede for en, der var sådan droppet ud af prep. Og så var vi sådan... Hvis du som person ikke kan holde dine planer og elsker livsstilen i off-season, og du ikke kan følge en kostplan meget, meget, meget stramt off-season, så er du ikke en rigtig bodybuilder. Så skal du ikke stille op. Fordi det er det der med sådan, jamen så kan du kun gøre de der 12-16 uger, og så resten af året, der fucker du rundt og bytter måltider ud, og sådan, jamen så er det bare ikke noget for dig. Nej, fordi så skal du ikke stille op. Altså sådan. Og hvis du efter det var fordi, der var en pige, der jeg kender meget til, som var droppet fra sin prep, og så kunne hun bare se, at hun havde taget 8 kilo på 2 dage, eller sådan noget. Så igen også, så kan du ikke lide livsstilen. Nej, præcis. Så har du hadet at være på diæt så meget, at du bare fuldkommen binget, når du er droppet fra, ikke? Præcis. Og så kom jeg også til at tænke på, få styr på økonomien. Ja. Du ved, det er fucking dyrt at stille op. Altså, det er fucking dyrt. Og især hvis du er en gut, og du skal tage krudt og sådan noget, jamen, og du skal til 3 forskellige shows, og du skal have hoteller, og du skal måske betale for din coaches tur også, og træning, du skal regne med 50-60.000. Men også bare et show. Altså bare sådan, bare lad os tage et helt klassisk show i Danmark i Svendborg, ikke? Altså sådan, det er tagen, det er 1.000 kroner, tilmelding, det er 1.600 kroner, så skal du have NBC-membership, det er 400 kroner, så skal du have et hotel dernede, så skal du have et køretur dernede, så skal du have et par trunks, hvis du er en pige, så skal du have en bikini, og de der bikinier bliver fucking dyre. De koster fucking 4.000 til 10.000, altså sådan, så det er sådan, lad være, hvis du ikke har økonomi, og hvis du ikke har råd til at bruge penge, som ikke betyder noget for dig, så skal du heller ikke stille op, fordi det bliver altid meget dyrere, når du tror. Altså sådan, det er altid meget dyrere. Altså, det sidste, man har brug for på en prep, det er at være stresset. Præcis. Så du skal ikke sidde og tænke sådan, nej, har jeg nu råd til det her næste måned, eller det ene eller andet. Og man skal ikke låne penge af folk for at kunne stille op. Nej, det skal du fucking ikke. Fordi så er du en taber. Ja, så det er ligesom at høre Søren Mørk. Så er du en taber. Ja, præcis. Men det er seriøst, og så kan vi så snakke om, så dem, der så vælger at komme til udlandet. Gutter, det er fucking dyrt. Det er fucker hammerende dyrt. Nu har jeg, det er så også lige blevet spurgt om, så det kan jeg lige svare på nu. Hvor mange konkurrencer har du på planen? Umiddelbart 4. 4 i streg, 4 forskellige lande. Jeg har 3 eller 4 mere i pipelinen, men målet er at få det overstået i en af de her weekender, og så er målet lavet. Eller også at stille op i en af de her 4 weekender, og så finde ud af, okay, jeg er slet ikke klar til det her, jeg gerne vil, og så går jeg off-season.
Okay. Eller også så stiller jeg op i de her weekender, og så finder jeg ud af, okay, jeg mangler lige det her, og så tager jeg nogle flere shows. Men 4 er planlagt, og vi har lagt budget for det, og jeg gider ikke at sige, hvor meget det er, fordi det er absurd. Men venner, det er pishammerende dyrt. Jeg kan Hvilke lande er det, bro? Tyskland? Tyskland, Portugal og Spanien, og så har jeg et lille wildcard, som jeg ikke gider at sige nu. Okay. Men det kan jeg sige til dig bagefter. Okay. Portugal, er det der ved det der, hvor der er det der... Casino? Nej, jeg tænkte på det der gym der, hvad det hedder, Blackout Gym. Nej, det er Lissabon, det er det der... det er der, hvor at Martin stillede op, det er der, hvor Sibom stillede op sidste år. Okay, fedt nok. Ja. Så det er FIBO Tyskland, ikke, som er i Kølen, og så er det Portugal, Lissabon, og så er det Alicante, Spanien, den klassiske. Og Alicante bliver altså et fedt show. Præcis. Og så er der pro-show i FIBO, og der er pro-show i Spanien også. FIBO bliver også... Har du været til FIBO? Nej, jeg har ikke været til FIBO før. Jeg glæder mig fucking meget. Bro, det er jo så sjovt, fordi jeg føler sådan ægte bodybuilder, altså sådan, undskyld, nu siger jeg det igen, bodybuilder som os, det er så typisk, at ingen af os har været til FIBO, fordi vi er sådan, nej, jeg skal blive hjemme, og du ved, jeg så mister jeg 2 dage af min off-season, eller er det ikke også derfor, jo, præcis. Ja. Også fordi så skal man bade rundt dernede, og man ved, man kommer til at gå for meget i forhold til, hvad man kan nå at spise, så man får sikkert ikke trænet ordentligt. Eller... Men sådan folk, der bodybuilder sådan halvt, eller gør lidt for sjov, de er jo 100% gjort det. Ja, præcis. De er dernede. Så det er lidt sjovt. Men jeg tror, jeg tror scenen ikke er... Scenen skulle være lort. Det skulle være fucking det foregår sådan inde i messen. Midt i det hele. Det skulle være, scenen skulle være noget fucking pis. Men igen, jeg tror, det er ligesom oplevelsen. Altså sådan, det er jo verdens største fitnessmesse. Altså sådan, og igen, der er pro-show. Altså sådan, så der kommer til at være nogle fucking sindssyge mennesker. Nu ved jeg for eksempel, ham der har Dungeon, han stiller op dernede for eksempel. Nå, Ali der. Ja, og Edward Neon tager det også, og jeg ved også, der er nogle amatører dernede, der prøver at jagte pro-kort og sådan noget, så jeg ved, der kommer fucking mange, og så har jeg også fulgt med på Instagram, og jeg ved, der kommer fucking mange open bodybuildere, så det bliver et gigantisk show, altså sådan, og kvaliteten er altså sindssygt. Hvad er det, han hedder? Ham, der jeg kan ikke finde ud af, hvad han hedder. Om Ali Abdel eller eller andet? Abdel eller Ali, eller hvad fuck han hedder, jeg finde ud af, hvad han hedder. Han ser sej ud, mand. Han ser og prøv at høre, han render, du aner ikke, hvordan han ser ud, han render rundt i hættetrøjer og lange bukser altid. Ja, og så et par Birkenstocks. Ja. Og så har han været, nu har der været ramadan, så han har været på prep her i 4 uger. Og nu smed han tøjet her den anden dag, og så var han sådan, jeg er klar til at stille til FIBO. Fuck, mand. Han er bare preppet under den fysik, han har, den synes jeg er fucking... Han er bare denst, mand. Ja. Og bro, han er 28. What? Ja. Nå, jeg troede, han var i 40'erne. Han er 28, 29, jeg tror, han er 29, 96, han er lige så gammel som mig. What? Ja. Men også bare sådan udstråling, han virker og det var også det, jeg skrev, fordi han lavede en spørgerunde, hvor han lagde det op, hvor han skrev, at han var 29, så skrev jeg, bro, du er ikke 29, sådan der. Og så skrev han sådan, det er væksthormon, og så er sådan, tro mig, jeg ved godt, hvad væksthormon gør, men det er din aura, det er din måde at være på. Ja, præcis. Du er sådan, din måde sådan at bære dig selv på, er du 40. Og så har du en hånd på størrelse med en fucking gryde, altså sådan, han er jordens største hånd, altså. Men ja, han er bare denst, altså han har en fed fysik, han har fucking fed fysik. Ej mand, sådan der det gad jeg sgu. Og så løfter han fucking tungt også, han er sådan rigtig old school. Ja. Og så er han sådan test og dækker, mand, derudad. Og vækst, sådan en test dækker og meget vækst. Ja, det så jeg faktisk, Jordan Peterson skrev i en spørgerunde, det der var anderledes for hans offseason, nu mere test og mere vækst. That's gonna be my offseason. Bro, det var det... de sagde Fed Vis faktisk også, de sagde ham der Sam, ham der bodybuilderen i Dubai også. Ja. Han var sådan med colitis, så han bare sådan kører meget vækst og kører meget test, fordi det fucker dig ikke, mand. Og så bare... Og Video Steve siger også, den bedste kur, han nogensinde har haft, det var også bare test og vækst. Ja, det er rigtigt, mand. Alle siger det, alle sådan fucking høj test, fucking meget vækst. Der er ikke nogen grund til at køre imod andet lort. Nej, på med det, mand. Ja. Jo, så er der en, der spørger med rehab-rutiner. Vi har nogle særlige rehab-rutiner på. Få fat i noget Kloge og noget BBC og noget TB500, og så få fat i en fysioterapeut, der kan hjælpe med sådan noget. Ja.
Jeg har det altid sådan, når folk spørger mig omkring skader og sådan noget, fordi det er sådan, Nå, men nej, bro, jeg tror, at det er bare sådan, hvad vi gør på hviledag. nå, på den måde. Nå. Jeg sætter mig bare i sofaen, tjetter ting. Præcis, det er også det er normalt. Jeg opper min vækst, og så tager jeg mere kloge. Ej, hviledag. Jeg prøver at lave så lidt som muligt på min hviledag. Ja. Og sådan har jeg altid været. Sådan vil jeg altid være tilhænger af, at det der aktive hviledag synes jeg ikke giver nogen mening som bodybuilder. Nej, sådan, jeg tager lige op og træner læg og Ja, eller sådan, jeg har lige sådan en uge, så træner jeg lige lidt arm, fordi det er mit weak point, hvor det er sådan, nej, lad være at lave noget. Altså sådan, hvis man skulle lave noget, så skal det være sådan virkelig ved det let cardio, men jeg vil hellere være sådan, selvom det ikke er noget, jeg bruger, selvom det er noget, jeg er i gang med, faktisk, vi har snakket om, at vi skal i gang med det, fordi der er så mange muligheder for det hernede, og jeg tror faktisk, jeg begynder at tro, at det har en lille virkning, men sådan noget som isbad og sauna og sådan noget, lav det på din hviledag. Ja, hvis du har en hviledag dedikeret til sauna, tror jeg er rigtig godt. Ja, sådan sauna, isbad, massage, og så slap af. Altså sådan, husk på, når vi ikke laver noget, det er der, vi vokser, det er der, vi restituerer. Men jeg føler også på min hviledag, jeg har brug for sådan at også mentalt koble af. Altså sådan, det er faktisk, jeg havde en prep med Jannik, hvor vi sådan havde aftalt, at jeg havde en hel dag om ugen, hvor jeg bare sådan et cheat day, altså ikke fordi jeg spiste lort hele dagen, men jeg koblede bare fra, og du ved, jeg tænkte ikke over kostplan at spise nogle fornuftige ting, men du ved, bare det der med, så du også mentalt får et lille break. Ja. Altså sådan, jeg har brug for en dag, hvor jeg ikke tænker på centret. Ja. Sådan, hvor jeg ikke tænker ikke er i centret. Ja, det kunne jeg også godt mærke, da vi boede derhjemme i forhold til at have PT, og det der med, at jeg var i centret hver dag, fordi jeg havde PT, hvor jeg også kunne mærke, det gjorde også bare, det hang mod røvhullet til sidst, fordi det er sådan, jeg har også brug for ikke at være nede i et center. Sådan. Ja. Jamen, jeg kan huske, at jeg tænkte på det samme engang, fordi jeg havde på et tidspunkt idé om jeg kunne godt lægge, lad os sige, at jeg tager 3 personlige sessions i hele dag, når man så er det på sige, det ved jeg ikke, 3-4.000 kroner. Ja. Men jeg er bare sådan, nej, jeg vil ikke stå nede i det center på min hviledag. Præcis, fordi så skal man stadig derned, og så man sådan, fuck mand, man skal, igen det der med, jeg tror, det er vigtigt at huske at koble af en gang imellem. Altså sådan, at alt ikke skal handle om træningen. Altså sådan, spille noget computer, hvis det er det, du kan. Ja, præcis. Altså sådan, igen, altså sådan, det er også derfor, jeg er jo også sådan, når jeg spiser mad og sådan noget, jeg er jo sådan, jeg får det sådan, ikke fordi jeg skal snakke dårligt om den, jeg snakker ikke dårligt om den. Hvis du kan lide at se bodybuilding hele tiden, fair nok. Hvis du kan lide at se podcast hele tiden, fair nok. Hvis du kan lide at se folk, der træner. Ja, jeg har også mine perioder, hvor jeg gør det, men jeg kan også godt mærke, at lige præcis fordi hele ens liv handler om det, især her på prep, hvor det sådan, arbejde handler om det. Jeg har også masser, der skal stille op her til DBFF og sådan noget, så alt handler om prep og krudt og alt muligt. Så jeg kan også mærke, når jeg sætter mig og sådan skal have min mad og spise og sådan ikke have nogen telefon og være sådan, når jeg så går på YouTube, så er det sådan, jeg skal se noget, som ikke har noget med fitnessverdenen at gøre. Ja. Så er det sådan, og det er derfor, jeg, som til jer, der følger med, så ser jeg LOL eller sådan noget, hvor det er sådan, jeg har ikke tid til selv at spille LOL. Det er League of Legends. Nå, det er det, du sidder med. Præcis. Okay. Så det er sådan, jeg har ikke tid til selv at spille det, men så kan jeg lige sidde, når jeg sidder og spiser, så kan jeg lige sidde og se et kvarter af de professionelle sidde og spille League, fordi så kan jeg lige sådan, så er jeg lige et andet sted, sådan, så får jeg en pause. Det synes jeg er meget rart. Fuck, hvor sjovt. Bro, ser du nogensinde ham der Ivan Bodybuilding? Nej, det er ikke så meget. Bro, han er så... Ved du, hvem han er? Nej. Bro, han er fucking sjov. Hans kanal er eksploderet. Det er bare sådan en eller anden dude, der sidder nede i Serbien. Han minder meget om Louis Marco. Ja. Og bro, han er den værste af dem alle. Altså, det er ligesom se og høre for bodybuilding. Fuck, hvor griner. Han brygger så meget på sådan... Du ved, han troller så meget, hater så meget. Link ham lige til mig bagefter. Toxic. Du må lige linke ham. Jamen, han er virkelig sjov. Altså, og han er meget god til at fange historierne. Så har der været alt det der med nu, sådan om Guy Cistanino, coachede han i virkeligheden Nick, eller gjorde han ikke? Og, så, nu har han lavet sådan en hel serie, sådan, hver gang han nævner Guy, så er han sådan, han er jo verdens bedste bodybuilding coach, fordi han har peaked Nick, og ingen andre kan gøre det, så husk at gå ind og skrive til Guy, og så kan du være en af hans 1000 klienter og sådan noget. Fuck, det er sjovt. Det er fucking grineren. Ja, der er virkelig mange, der har blokeret ham og sådan noget. Fuck, hvor sjovt. Og han var en af de, han lavede også sådan en, yes, endelig så har Martin blokeret mig. Nå, ja, jo, ham har jeg faldet, ja, det er rigtigt. Han er forfærdelig, han er fucking grineren. Hvad, skal Martin stille op til Arnold? Præcis.
Hvad tror du, der sker? Hvad synes du om det der skete egentlig? Begge dele var slemt. Han er en fucking svans. Jeg bryder mig ikke om, at han reagerede, som han gjorde. Heller ikke efterfølgende. Og jeg hader det der med, sådan, når folk så poster på stories om, at alle andre er imod dem, og du ved, han er jo bare en baby op i hovedet. Men jeg synes også, det blev for meget, sådan at der var jo folk, der lavede videoer om, at sponsorer skulle droppe ham og sådan noget. Ja. Jeg føler, der, hvor han fuckede op, og det, der gjorde, at det blev dumt, det var, at han blev ved bagefter. Ja, det var det. Fordi, prøv at høre, fair nok, at du var en klovn backstage, og du åbenbart også har skubbet Nick og sådan noget. Prøv at høre, du er en fucking baby, det er fair nok, og du så også jubler, at han taber og så videre. Men det, at du går ud offentligt bagefter og skriver på Facebook, at du fucking hader Nick, og du sådan er fucking ligeglad med ham, og lægger billeder op af, hvor du er æret som Jokeren, og sådan, hvor det er sådan, det han skulle have gjort, det var, at han skulle gå ud, og så skulle han have sagt undskyld med det samme, fordi så kunne han have lukket den. Han kunne have lukket den. Han kunne have været, jeg er en dårlig taber, det er jeg ked af, færdig. Det der, han gjorde bagefter, det var det, der gjorde, han mistede alt. Ja, og det er sådan, jeg er ligeglad, om ikke andet, så slug din stolthed. Ja. Og sådan, okay, tillykke mand, du har holdt den ægte, og du har mistet en kontrakt på $100,000 om året. Ja. Godt gået. Han er fair, altså det er så dumt, det der han har gjort. Det men bro, jeg kommer også til at tænke på sådan, overveje, hvor dum man er, at sådan, hvor spinkel en økonomi han har. At det er sådan, han har 2 rigtig store indtægtskilder, som det der cream of rice, og så hans raw nutrition. Ja. Det vil jeg ville have det sådan, hvis jeg var bodybuilder, så skulle jeg have, sponsoraterne skulle være mine ekstra indtægtskilder. Ja, præcis. Ja, 100%. Det er bare sådan, fuck, hvor er du dum. Altså. Men jeg så, der var en eller anden, der lavede noget op omkring ham, Dave Palumbo lavede noget op omkring ham, og sagde, at han havde snakket noget og sådan noget. Det virker vist som om, han har været ret økonomisk smart med sine penge. Og han sagde også, at han er vist sikret, og han lagde det også op, at han sådan, økonomisk er han sikret, men man har det bare stadig sådan, selvom du er økonomisk sikret. Men hvad er sikret, han sikret på? Jamen, jeg tror, han har lavet noget real estate og sådan noget. Jeg tror, han har været ret smart med sine penge. Men derfor har man det bare stadig sådan, bro, du har haft 2 sponsorater, du skal ikke gøre noget. Nej, du skal ikke gøre noget. Du skal bare sige, du spiser det her og tager det her, hvilket du alligevel gør. Ja. Og så skal du bare gøre dine ting, og så vælger du at være så barnlig i et øjeblik, fordi at du synes et andet menneske, altså uanset hvor dumt du synes han er, du er professionel, sådan, du lever af det her, det er dit levebrød, altså sådan, det her, det kan gøre, at du aldrig nogensinde kommer til at blive Mr. Olympia, fordi at der er politik i det, det ved vi jo da, altså det er derfor Kai Green aldrig vandt, og altså sådan, der er politik i det her, og nu har du gjort noget, som har gjort, at du har rigtig, rigtig mange mennesker imod dig, og det er så fucking dumt, altså sådan, jeg synes det er dumt, jeg kan slet ikke holde det ud. Og så også bare det med, han kunne netop have overvundet så mange ved at lægge op og sige, guys, jeg er rigtig ked af det her. Ja, præcis. Det var, og så var sådan, bro, det var sgu også fordi, jeg tog 100 mg Halo i stedet for 50 mg Halo. Altså sådan, han kunne også have gjort noget sjovt ud af det, hvor det var sådan, jeg poppede også for meget, eller en trend, eller noget. Altså sådan, han kunne have taget en anden drejning på det. Apropos det, jeg får Halo på i næste uge. Jeg glæder mig. Ja, vi smider Halo på fredag smider en Halo ind. Så nu må vi se. Det er bare sådan noget, når man er på prep, det er sådan noget, man kan gå og glæde sig til. Ja, præcis. Men også fordi jeg kan ikke rigtig huske, hvordan jeg reagerer på Halo, fordi jeg fik det ikke sidst, jeg stillede op. Så, jeg reagerer sgu ikke. Jeg bliver meget sådan, i trafikken og sådan noget, bliver jeg meget irritabel. Ja, men det, ved du hvad, I don't give a fuck. Jeg må slå nogen ihjel. Men det er godt, det er primært for performance, ikke? Jo, og det er også, men det er sjovt, fordi der er nogen, der siger, der er også nogen, der har en mening og en holdning om, at det også går ind og ændre din fysik. Men på papiret og på sådan teorien omkring det, så ændrer det jo intet ved din fysik. Og det er lidt sjovt, fordi det er derfor, der er nogen, der snakker det ned, og det er derfor, nogen, der snakker det op. Fordi umiddelbart virker det som om, at lige præcis det kun er performance-relateret, hvor det er sådan, har jeg brug for performance-relateret 2 uger ude? Har det nogen stor betydning? Nej. Jeg tror, Martin smed det på, fordi han har en holdning og en mening omkring, det ændrer min fysik. Ja, okay. Men apropos det, og apropos det, vi også har snakket om, nu behøver vi ikke tage den ind over her, fordi det er alt muligt, men han er meget generic i sin det er nederen, mand.
Fordi det er, sådan, det er den helt klassiske, bro. Det er den helt klassiske. Sænker test, øger mast. Selvom han sænker test, smider han angiostogener ind. Sænker anavaren, øger Vinstrolen, klassiker. Smider Halo ind 4 uger ude. Han kommer til at øge min Arimidex endnu mere, end han allerede har nu, selvom jeg ikke har noget test i systemet, så egentlig har jeg ikke noget, der aromatiserer. Alligevel smider han min østrogen endnu mere i bund, hvor det sådan, min østrogen Du er er jo sådan, tør. Altså, min østrogen er allerede 0, så det er sådan, den kan ikke rigtig blive du kommer lavere. kun til at få det dårligere, faktisk. Ja, så det er sådan, det er rigtig generic. Det er rigtigt det der, man gjorde for sådan 5-6 år siden, hvor man havde den der klassiske protokol, som John Jewett også snakker om, det der med, at når vi er 8 uger smider vi trin ind, 6 uger ude, så smider vi anavar ind, 4 uger ude, så smider vi Vinstrol ind, 2 uger ude, så smider vi Halo ind. Det er sådan, det er spot on, den der. Sådan, det er sådan der. Ja, det er lidt. Men bro, jeg kommer også til at tænke på det der med at finde coaches og sådan noget. Efter jeg havde den der snak med Fed Vis, der slog der mig også bare sådan, at du kommer ikke til at finde en coach, som giver dig et eller andet vanvittigt. Altså, du kommer ikke til at finde nogen, som ved mere end dig. Altså, der var også ting, jeg talte med Fed Vis, han ved mange ting, som jeg ikke gør. Ja. Jeg ved også ting, som han ikke gør. Ja, der ved mange, altså, du skal også give dig selv credit. Jeg tror, du ved i princippet mere end Martin. Så det er mere det der med måske at finde en, som kan være det ekstra øje, eller hvad du skal skrive til Geist Sanino. Ja, men jeg tror lige præcis som du selv siger, fordi at det er jo, jeg kan også godt se det der, for eksempel hvis vi tager sådan en som Jordan Peterson, som også har super, super svær coach, og som ikke rigtig kan coache og sådan noget. Men jeg kan også godt forstå det, fordi hvis du har rigtig, rigtig meget viden selv, ja. og det du egentlig har brug for, det er jo, du har brug for en, der har din viden og din holdning, men kan tæmme det og holde styr på det, når du er i en prep-setting. Ja. Fordi du kan godt selv styre det i en off-season setting, hvor du har hovedet med, og du får masser af mad. Problemet er, at du fucker op i en prep-setting, fordi du overtænker, og så er du sådan, okay, hvad hvis jeg gør det her, det her, det her. Men hvis nu man kunne tage dig og lave en klon, og være sådan, prøv at høre, du er et normalt menneske, du får mad, coach mig, sådan så man kan få de viden ind, som man har, når man kan tænke rationelt. Det er nok mere det, man har brug for, fordi igen, som du selv siger, og som jo egentlig også er rigtigt nok, at man er også nødt til at give dig noget credit for, at man har dyrket den her sport i så fucking lang tid. Man har jo fucking meget viden. Altså sådan, og lige præcis som du også selv siger, der er jo nok nogle ting, jeg ved, som Martin ikke ved, og omvendt, og sådan, altså sådan, og det er jo også, altså, så ja, det er, jeg synes, det er svært det der med, som du selv siger, man finder sgu nok ikke en coach, hvor man finder nok ikke en, hvor man er 100% enig i de ting, der bliver gjort. Altså sådan, det tror jeg simpelthen ikke, man gør, fordi som jeg også snakkede med ham der Darren om, i forhold til, hvad alle de der pro-coaches gør og sådan noget, der er ikke nogen af dem, der har nogen forstand på sodium- og potassiumbalancer, og nu har jeg lige fået købt ham deres bog, 125 sider omkring potassium og kalium, og så jeg skal edde med, der skal nøjes igennem. Så igen, det der, det er svært, mand, det er svært. Jeg tror, en coaches vigtigste rolle er at kunne holde styr på dit hoved, sådan, så du kan slappe af. Ja. Og så kan man få hjælp til noget peak. Altså sådan. Ja, præcis. Altså sådan, jeg tror, Phil Vis er rigtig god til at peak, tænker jeg. Ja, jeg tror det. Altså, ud fra den podcast, sådan, så virker det som om, man har nogle ret sådan, sindssyge mekanismer at snakke om. Men det er også nogle gange, hvis du hører den der, hvis du hører den der Unracked med ham der Andrew Berry og Carl Wilkes, det er sådan, alt hvad de siger, det er bare sådan, det er basic. Ja, yeah, du ved, det er bare sådan, det er ting, som vi vil sidde og... Det er fucking basic. Og det er også derfor, det er så sjovt, når man snakker med, eller når man hører de der ting og sådan noget, hvor det er sådan, der er jo også nogen, der snakker højt omkring det, hvor det er sådan, hvis du har en genetisk freak, og du har noget grundviden, så er det det nemmeste i verden at gøre dem gode. Altså sådan der, prøv at vi kan alle sammen pike Martin. Vi kan alle sammen få... hvem fanden... hvorfor kan jeg ikke nogen navn endnu? Andrew Checked, eller vi kan alle sammen få de der til at se sindssygt ud på scenen, hvis de gør, hvad man siger, fordi du kan ikke fuck dem op. Altså sådan, det er sådan, du behøver så meget viden, behøver du heller ikke. Altså sådan, så det er, ja, jeg synes, det er svært. Ja, men det er bare, jeg føler hver gang, jeg køber et coaching call, eller det var rigtig godt med Fed, og så samler jeg også nogle ting op, men det er sådan, eller også der jeg var med callperiode med Dom Superslides, der var jeg også meget skuffet, altså sådan, Borals træningsprogram var meget bedre. Ja, præcis. Det var en længder bedre, end det der lort, jeg fik der. Ja, det er lidt sjovt, ikke?
Ja, så jeg tror også bare, okay, nu kan vi være lidt positive. Jeg tror altså også, hvis du ser nogle af de coaches i Danmark, altså sådan en som Emil Borrell, altså, eller dig, eller nogle af de der sådan, der er lidt mere nørdet, de er altså rigtig dygtige. Ja, Det er sådan, bro, tage til USA eller Dubai og se en personlig træner. ja, Det er præcis. med meget lort. Ja, fuck man, vi laver ikke andet end at snakke om personlig træning hernede. Vi har ikke set nogen, der kan lave en ordentlig personlig træning hernede. Nej, det er sådan, der er virkelig meget, så der er niveauet i Danmark altså højt. Ja, og det er det faktisk bare. Altså sådan, og som du også selv siger, vi har også nogle coaches, som faktisk sådan nørder tingene til et højere niveau end til bare sådan, fordi som du selv siger, der er de store navne inde i verden, inde i coachingverdenen, men der er også rigtig mange, der er store, fordi de lige har haft det rigtige navn. Ja. Så har de lige haft en stor en, og så er det lige det hele bygget. Du kan tage sådan en som Milos for eksempel. Ja. Sådan, har man nogensinde hørt om nogle af hans almindelige klienter? Sådan, aldrig, bro. Nej, han har en eller anden topklient, som han dedikerer hele sit liv til. Ja. Laver YouTube omkring det, bor hos dem, gør alt ved dem, får dem til at springe i luften, fordi han kan styre alt på dem hele tiden. Og så er der en helvedes masse, der køber coaching hos ham, men du ser jo aldrig nogen andre end den, han bor hos. Nej. Fordi det er så... ja, altså, det samme med Neil Hill også. Ja. Jeg bliver altid skuffet, når jeg hører podcast med ham. Ja. Sådan, han er eddermame også tør, mand. Altså, sådan, og bro, så er han bare sådan meget gammeldags. Altså. Ja, sådan der, come on, mand. Altså, kan vi komme videre i livet, mand? Ja, men det er rigtigt, mand. Fuck, mand, der er mange af de der... og så skal du finde nogen, der er sådan ekstrem. Så skal du have sådan en som Chad Nichols, hvor det er sådan, at spise 0,5 kilo kød ad gangen, og så hvis du kan håndtere det, og du ikke dør, eller din fordøjelse går i smadret, jamen, så bliver du god. Men altså, ikke 1 ud af 10. Det er jo også noget, så skal man prøve sådan noget, og det er jo også det samme, apropos Milos også for eksempel, så skal man prøve hans insulinprotokol, men man ligesom ser nogle af dem, der har været igennem hans insulinprotokol i lang tid nok, de er bare alle sammen blevet blown out of waste, og så er de blevet fucking tykke. Ja. Og det var også det, Jordan Peterson sagde. Han var også sådan, han voksede, men han blev fucking tyk, og hans talje sprang 40 cm eller sådan noget. Ja. Fordi det var sådan noget, han skulle tage så meget insulin, som gjorde, at han skulle spise så meget mad, at han ikke kunne spise det. Ja. Hvor det var sådan, der var ikke noget logik bag det. Det var bare sådan, tag så meget insulin du kan, og så spis så meget mad du kan bagefter. Ja, det er rigtigt. Men har du ikke været, Jannik Flyninge, har han ikke været hos Patrick Tuor? Jo. Han er god, er han ikke? Han var rigtig glad. Jannik var både hos ham der i Dubai, hvad nu han hedder, ham der er sådan lidt en poppet, lidt en smart type. Fuck, hvad nu han hedder. Han har coachet ham der, Rob Taylor. Ja, ham der. Ja, jeg ved ikke, hvem der er. Jamie Dorigo. Ja, Jamie, ja. Jannik var hos ham, og det var meget sådan forvirrende, og masser af krudt, og altså Jamie, han vil svare dig inden for 20 minutter, men det er sådan en hurtig talebesked, mens han står på Stairmasteren, og du ved, kan ikke huske noget, og sådan. Og så var han hos Patrick Tuor, og det var han glad for. Han var gladere for Boss, kan jeg huske. Men Patrick var meget sådan ekstremt kold, og du ved, han var sådan, Jannik ville være sådan, om jeg tog mig en burger i går, fordi det var min fødselsdag. Og så var han bare sådan, det var ikke på planen, hvorfor gjorde du det? Det skulle du aldrig have gjort. Og så var han, det er også bare sjovt, de siger meget, hvor meget de der coaches, de lyver. Fordi at han var hæftig med krudten, Patrick. Ja, jeg kan forestille mig det. Og jeg kan huske, at jeg sidder og ser nogle podcast med Fuad, hvor han sidder og siger, at jeg bruger aldrig insulin, jeg bruger næsten aldrig træning, bla bla bla. Jannik havde ikke engang sendt ham blodprøverne. Og første kur var det bare, du ved, masser af oxy og træn og insulin og sådan. Altså, det... Men det er også derfor, der er nogle enkelte, jeg godt kunne tænke mig at prøve. Jeg kunne godt tænke mig at prøve Patrick Tuor, faktisk. Ja. Og jeg kunne også godt tænke mig at prøve ham der Cement Factory. Det kunne jeg godt. Ham tror jeg er spændende. Jeg kunne godt tænke mig at prøve en konkurrencesæson med ham. Han peakede jo Hassan Mustafa. Præcis. Og han er den eneste, der har fået ham i form. Det er han nemlig, og han er den eneste, der har peaket alle, men en af de grunde til, at jeg har hørt, at han er også god til at peak folk, det er jo fordi, at han får også folk til at få lyst til at lave selvmord, den måde, han kører deres antiøstrogener på. Ja, bro, har du prøvet at være på Letrozol? Ja. Velkommen til selvmord 3 gange om dagen. Det var Peter Lagermann, som altid var fucking tør. Han var også, altså, Letrozol og Arimidex. Og sådan, men der er bare en ting, jeg ikke bare lysten til at leve. Der er en ting, jeg ikke forstår det der, fordi
jeg kunne godt tænke mig at vide mekanismen bag det, fordi din østrogen kan jo ikke blive minus. Ja, det forstår jeg heller ikke. Så jeg forstår ikke, hvorfor kan du blive mere tør af at tage Arimidex, Aromacin, Letrozole og Nolva, hvor det er sådan, du kan jo ikke have mindre. Jeg forstår ikke, hvorfor gør det der tør, fordi det er jo lige præcis det, Cement Factory også gør. Han er jo også sådan der, han kører jo Nolva op. Jeg fandt en peaking-protokol for ham, hvordan han sådan gør det med de fleste. Det er jo sådan der, han kører jo Vins op for 50 og slutter den på sådan 200-250 mg om dagen. Og så kører han Nolvaen op for 20 op til 100, og så kører han Proviron op for 50 op til omkring sådan 200-250 mg om dagen også. Så kører han Letrozole op til 1 om dagen. Ja, det, Så det kører har jeg også han hørt. Arimidex 2 gange om dagen. Ja. Altså sådan, og så kører han testen af sådan 300 om ugen, og så fucking høj træn og fucking høj mast, hvor det er sådan, du har jo ikke noget, der kan aromisere. Sådan. Hvordan fanden kan vi blive tørre Ja, af det? bro, jeg kan huske Busted, han gjorde det også. Ja, Dengang han havde René Olesen, var en af de første, der var rigtig skarp form på ja, sig. præcis. Og det var også noget 4 uger. Du ved, vi dropper testen. Eller 3 uger, vi dropper testen. Ja, den klassiske også, man dropper testen, ja. Ja, Arimidex og Letrozole, og så bare Masteron eller sådan noget. Men jeg forstår, fordi hvorfor bliver, ja, Jamen, jeg Men har forstår, det- men bro, det er heller ikke sikkert, at det er det rigtige at gøre. men det er også det, fordi jeg tænker lidt, fordi er det det, der gør os tørre? Nej. Fordi hvis det er det, så burde vi det sgu da bare gøre det. Jamen, Altså- jeg tror bare, jeg tror, det har virket til trods for det. Ikke på grund af det. jeg Så jeg tror, det hvis du gør halvdelen og bare siger, at jeg dropper testen, og jeg Ja. gør Arimidex, og jeg holder min kostplan, så er det nok. Præcis, fordi det var sådan en, og så tror jeg også, og så skal man også huske, dem som også bliver så tørre der, det er også nogen, som bare har sådan den der crispy hud. Du kan se sådan som Peter Lagermand jo. Ja, Han har jo ikke noget hud, den mand. Altså Nej. sådan, han har jo aldrig haft noget hud. Altså sådan, Nej. han har så papir og tynd hud, og det havde René Olsen jo også sådan der. Og man kan også godt se det på de der på Cement Factory, som bare er hakket i bund. Deres hud er bare sådan helt... og så er der også, du skal også huske på, at der er også folk, det ikke virker for, hvis du husker ham der, Tommy der. Ja, Han er jo ikke sådan de vilde gener, og Nej. han er meget, du ved, høj fyr med lange arme og ben, og sådan. Du ved, han lignede bare lort på scenen, fordi Ja, han var helt præcis. glad. præcis. Og det var også det med, jeg snakkede, det var faktisk lidt sjovt, du siger det der, fordi jeg snakkede med, jeg havde en kort periode, der var coachet af Nick Trigili. Nej, er det rigtigt? Ja, hvor han, lige da han begyndte at coache folk, der coachede han mig gratis jo. Nå, Det var så dumt, jeg smed den væk. Det var fordi, der skete noget. Jeg fik en rift i min hals, som gjorde, at jeg sked helt sort, som gjorde, at jeg var bange for, at jeg skulle dø, og så droppede jeg det, og så der skete alt muligt pisse. Det var en længere historie, lang tid siden. Men der snakkede jeg faktisk med ham lige præcis omkring Cement Factory i forhold til det her med, hvordan han altid skabte folk, var i så fucking god form. Og så sagde han også bare, bro, sådan, han har 2, 3, 400 konkurrenceatleter om måneden. Du ser 5-10 af dem, der kommer i form. Ja. Alle dem, som han nærmest slår ihjel, som ikke ser godt ud, dem ser du ikke. Nej, Og dem er der flere af. ja. Så. Det er rigtigt. Samme Chris. Og det skal man også huske. Det skal man jo også huske. Altså sådan. Ja, prøv at tænke på, hvor mange Chris Asilo har, som man aldrig... Ja. Så man ikke aner, hvem er. Altså sådan, Ja. ja, så det er også lige den del, man skal huske med det. Fordi som du selv siger, der er sgu ikke nogen af dem, der gør noget. Nej, men det er det, man skal bare lige huske på det en gang. Jeg tror også, det er derfor, det er måske bedre bare at købe de der coaching-kald med folk. Ja, og så være sådan der. Igen, jeg tror i bund og grund, en coaching, når man kommer op på et vist niveau, det handler om at have en, der kan holde dit hoved Ja. koldt, fordi din største enemy, når du laver fedtprocenter tæt på konkurrencen, og sådan skal pige ordentligt, det er dit kortisolniveau. Hvis du kan få en, der kan give dig den ro på i at vide, at du skal bare gøre og slappe af, og så skal det nok gå, så tror jeg sådan set ikke rigtigt, der er nogen super hemmelighed til XYZ. Nej, men det er der ikke. Altså, de er gode til at markedsføre sig, men der er virkelig, jeg tror, hvis du tager top 5 prep coaches i Danmark, så ved de lige så meget eller mere. Altså, Ja, og det tror jeg faktisk også. Altså, det tror jeg også. Ja. Det er bare igen det der med, at man har arbejdet med nogle kæmpe store navne. Ja, også Og så på igen- præcisen, hvis vi taler om Janne igen, altså han har alligevel fået, han har ikke noget ondt overhovedet, men sådan, han har taget Jasper fra ting til at blive pro bodybuilder. Præcis. Altså, det er ret flot. Ja, det er også det. Og det er jo igen, altså sådan, have nogen, som er villige til at gøre arbejdet i lang tid nok, og gøre, hvad du siger, de skal gøre i lang tid nok.
Ja. Altså sådan, Altså, du har også nogen, hvor, hvad er det nede, ham der mens fysikfyren? Ham der tit, du tit reposter. Fitter? Nej, det er en anden fyr. Miki, nej, hvad fuck er den hedder? Han var til DM, eller han var til... I år? Har han stillet op i år? Sidste år der med Mads. Hvem havde du til DM sammen med Mads? Der havde jeg mange, men jeg havde ikke nogen mens fysio. Jeg havde Fitter, og så havde jeg Leon, men Leon er ikke hos mig mere. Nå, hvad med Fitter? Er det det? Ja, Fitter, han er sådan en indvandrer. Nej, men det er ikke ham. Mike? Ja, Mike. Ja, Mike. Mike Tavsbo. Ja, præcis. Ja. Altså, han er sådan en også, hvor sådan, jeg kan huske ham, altså fra trænet i han 117 år, og det er, sådan, det er først nu, at det sådan, man kan se, at han har fået en coach på, der fatter noget. Præcis. Altså sådan, det er også det. Altså sådan, der sker også noget med ham nu. Altså sådan, det er sådan, det er, altså så igen, sådan, det er, ja, det er vildt nok, det er sjovt nok, men det handler om det der med at finde nogen, der noget mere credit, og så tror jeg faktisk, der kunne noget, der kunne være fedt inden for dansk bodybuilding, det var, hvis man sådan, coaches blev lidt bedre til at sådan, støtte op om hinanden, og være sådan, du ved, hvis forestiller, du sidder, og du prepper mig, og det hele er bare lort, og du sådan kan give et kald til Boral, eller hvad sådan, hey, kan vi lige snakke os, eller kan vi lige sådan, du ved, sådan nogle ting der. Præcis. Kan det blive det der til en fucking video? Ja, fordi en positiv ting. Præcis, en positiv ting, vi er mere positive, fordi den er enig, jeg synes godt fordi nu hørte jeg Fede Vis snakkede om det, eller ham der, som coachede Fede Vis, da han var da han var ung. Nå, ham kan jeg rigtig godt lide. Ja, han er sjov. Ja, jeg er kun halvvejs inden den podcast. Bro, men det han er jo afhængig af melanotan. Ja, han er helt ude af skide. Han er jo en hvid mand. Ja. Som lige han er sort. Ja, han er sort. Bro, jeg sværger, når jeg er 55, så ligner jeg ham. Ja, præcis. Men det der med, at det virker som om, at den engelske, eller den internationale coachingkultur er blevet bedre til det her med at huske, at vi, ligesom bodybuilder, vi er alle sammen i samme båd. Det er vi også som coaches. Lad os nu lade være med at være konkurrenter i, hvem har flest klienter, eller hvem er det, der vinder mest. I stedet for at være sådan der, prøv at høre, vi dyrker alle sammen det samme. Lad os nu bare være sammen om det, sådan der. Lad os søge viden hos hinanden, sådan, så vi kan dygtiggøre hinanden, i stedet for at være sådan, jeg ved noget, du ikke ved, og derfor vil jeg ikke dele det med dig, hvor det er sådan, lad os nu bare være fælles om det, sådan. Altså hvis nu jeg har brug for noget hjælp, kunne det være fedt at vide, okay, hey, jeg kan godt tage fat i ham og skrive til ham, uden at det betyder, at han kommer til at skrive til min klient, din coach har lige skrevet til mig, og det har brug for noget hjælp, så derfor ved jeg mere, end du gør, eller din coach, og derfor skal du vælge mig. Hvor det er sådan, det er jo ikke ens betydning med det, det kan godt være, at man bare har brug for et andet sæt øjne lige præcis på sin klient, fordi man skal have ham op til en konkurrence. Altså, hvor det er sådan, jeg har lige brug for en, der lige kigger udefra, sådan, prøv at høre, jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad fanden der er galt her. Kunne det være, at der er et eller andet? Altså sådan, det kunne være fedt med noget mere sådan sammenhold blandt danske coaches, i stedet for den der sådan, jeg skal bare have flest klienter. Ja, men det er rigtigt, også fordi der er mange forskellige, sådan, så har du en pige som Anna Tarup, der er sådan ret dygtig på fordøjelse, og sådan nogle ting, ikke? Og så er der andre, der har, jamen sådan en som Jannik, der har erfaring med nogle af de der store coaches, han arbejder med der. Så har du nogen, der er rigtig dygtige til at pike folk og sådan. Præcis. Ja, så har du Boral, som har et helt bagland bag sig, og jeg ved ikke, hvor mange pro-coaches, og altså sådan, igen, sådan, der er en masse ting, altså sådan, hvor det også er sådan, apropos det med Anna, jeg har overvejet at tage fat i i forhold til, at få lavet sådan et... Bro, hun er fucking dygtig. Jeg overvejer lidt at få lavet sådan en der. Hvad? Jeg overvejer lidt at få lavet sådan en, når jeg er færdig med min prep, bare for at få det gjort. Ja. Fordi jeg har overvejet selv at gøre det, men jeg tror bare, at det kunne også være fedt at have en, der faktisk har noget viden om, hvad man læser, når man får den taget. Altså sådan... Ja, bro, hun er altså, jeg fik jo hjælp af hende i et par uger, eller en måned eller to. Og også bare sådan, jeg vil ikke kunne have hende som coach, fordi at hun er, nogle gange så var sådan, det er sådan, giv mig noget fucking space her, du ved. Ja, præcis. Hun går så meget op i det, og hun vil virkelig gerne have, at du har det godt, og tjekke op med en og sådan noget. Men bro, hun er virkelig sød, og hun er virkelig vidende omkring det her med fordøjelsessystemet. Sådan, bro, sammenlign det. Hun er 100 gange klogere end Fed Vis, eller nogen af de der. Hun er meget dygtigere. Det med det. Også fordi de der ting, hun har lagt op omkring, det her med maven og sådan noget. Jeg kunne godt overveje bare, selvom jeg føler egentlig, at jeg har meget godt styr på min mave, men det virker stadig som om, at hvis man får lavet sådan en komplet food map system, at man sådan kan få en meget bedre forståelse for, hvad kan man sådan tåle, altså sådan, og hvad skal man rydde op i, og hvad kunne hjælpe og sådan noget. Men det var også hende, der lærte mig hun lærte mig også nogle ting omkring sådan,
altså, når maven har det på en særlig måde, så er det ikke en god idé at tage for mange probiotika, eller du ved, forskellige sådan, altså sådan, der skal den have ro til at finde sin egen balance. Skal du ikke sådan fylde den med alle mulige forskellige bakterier, hvis ikke den har det godt. Så det er jo også det, der er så sådan kompliceret, fordi at du skal tage de rigtige tilskud og spise rigtige ting i forhold til, hvordan din mave har det lige nu. Ja, præcis. Så det er sådan, så det hun kan se ved sådan en map. Hun kan se sådan, hvad er situationen for din gut lige nu, og hvad skal du gøre i forhold til det? Ja, det er meget smart. Ja, men hun er... Hvad jeg skulle gøre det efter konkurrencen, inden jeg starter min off-season, så der lige er 100% styr på maven, inden man trykker til den. Ja, tror jeg nu lige tænke over. Ja, Så... Fedt, bro. Ja, der var en sidste, vi lige skal have med. Ja, lad os lige tage den sidste. Jeg skal også spise. Hvad? Jeg skal også spise. Sidste. Ja, sidste. Det var bare en, der har skrevet, hvad det vildeste, vi har hørt eller læst krudtmæssigt. Altså Cycles. Hvad har man ikke hørt? Jordan Peters, men det er jo også fordi tingene bliver vildere. I gamle dage kom der TH15, ham der var for de der forer der var sådan lidt en fiktiv person. Han var den første til at snakke om at tage 12-15 enheder vækst om dagen. Ja, præcis. Men det er jo ingenting i dag, hvad man hører. Nej, det er det nemlig ikke. Jordan Peters snakkede om, at han havde taget nogle off-season med 8 gram samlet. Ja, præcis. 8 gram. Sådan, jeg synes, det begynder at blive vulgært, når folk kommer op på de der sådan... Når folk kommer over de der sådan 5 gram, så begynder man at være sådan... Ja. Så er det vulgært. Men samtidig så har jeg det også sådan... Jeg synes næsten, det er mere vulgært, dem der, som kører sådan 1,5 gram træn, og så gør det i sådan 6 måneder. Nå, var det ikke ham der, Martin Williamson? Ham der, jo, der var en, der kørte... Jeg tror, han kørte sådan noget 1400 mg træn. Altså han kørte sådan 200 mg træn om dagen, eller sådan noget. Og så kørte han sådan noget 200 mg oxy om dagen også. Og sådan noget. Altså sådan... Hvor det er sådan, når man tager alle de der sådan rigtig, rigtig hårde stoffer sammen, så synes jeg, det begynder at blive sådan virkelig voldsomt, og så gør det i lang tid, hvor jeg sådan, jeg føler også lidt selvfølgelig 5 gram krudt er meget, men jeg føler også meget det sammensætning af krudt. Hvis det er sådan, ja, det er. Hvis det er 5 gram test, for eksempel bare, så er det sådan, det er stadig fucking idiotisk, men det er mere det der, når vi kommer op i sådan nogle sindssyge doser af træn, hvor det er sådan der, hvordan kan du leve? Altså sådan, hvorfor er du død? Altså, ja, det er også fordi på det punkt, der bliver det jo kun, tingene kun værre jo. Ja, fordi der er jo ikke, det kan jo ikke give dig noget. Altså, det kan ikke give dig noget. Nej. Så er der sådan en som ham, vi kan huske ham der Chase Irons. Ja. Men bro, han er blevet lille igen. Ja, han har mistet det hele. Og det er bare et godt eksempel, fordi han blev kendt på at fortælle, hvor meget vækst og hvor meget test han kunne tage. Ja. Men jeg var bare sådan, bro, du skal ikke blære dig, fordi så vil det din fysik heller ikke. Nej, præcis. Du er sådan forholdsvis normal. Så stor var han. Jeg tror, han endte med at veje sådan noget 52 pund eller sådan noget. Det er sådan noget 110 kilo eller sådan noget. Altså, det vildere er det heller ikke. Altså. Og han tog en SEO-stemme om dagen, ikke? Det er 36 enheder om dagen, ikke? Var han oppe på et tidspunkt. Altså en ægte farmavækst. Ja. Det har nok været, han har udnyttet det, han har skabt en karriere på det. Ja, præcis, og nu lever han af det, og tjener fucking mange penge på det, så det er også super, super fucking smart. Ja, men der er sgu ikke andet af de der ting. Jeg synes ikke, jeg kan ikke rigtig komme i tanke om nogen, hvor jeg sådan... Altså igen, jeg synes virkelig høje mængder træn, synes jeg er sindssygt. Virkelig høje mængder oxier, synes jeg altså sindssygt, man kan have en fordøjelse, der kan leve. Ja. Altså sådan... men jeg kan sgu ikke rigtig sådan... Jeg har ikke nogen lige sådan på hånden, og nogen, jeg lige kan huske, som har kørt et eller andet sindssygt. Altså, fordi jeg synes... Jo, så skal vi... Men den kan jeg ikke huske i hovedet. Altså, Witch Pianes cycle, kan du huske, vi snakkede om den? Den sendte vi til hinanden. Bro, jeg skriver lige til dig senere, jeg bliver lige nødt til at løbe. Ja, skal det. Vi ses. Hygge.